og vi har de næste, og så skal der køre cykelløb om sejr. Hele afgørelsen falder om et lille øjeblik. 25 rytter er der i den forreste gruppe. 25 mand, og der er altså nogle rigtig hurtige imellem. Det er jo nærmest det, vi kalder selvmordspiloter i cykelsporten. De ligger lige forrest op. De kommer med 70-80 km i timen lige om et lille øjeblik. Pas nu på. Og der bliver altså kørt stærkt, kan I se. Og så Michael! Det bliver rivalen med Morten Ølleborg. Han nåede tilbage. Morten Ølleborg, som vi snakker om, er feltets hurtigste mand. Han lignede ikke en vinder, da de lå dernede. Men han nåede op, fordi at komme op og fik lov at vinde. Og der har vi så Alex Rasmussen her. De to sprinter, som vi talte om inden. De har de to hurtigste rytter i feltet. Og Ølleborg, han lignede godt nok en træt gammel mand, da de kom i mål. Men da de var samlet igen, der skulle han altså op og lege med dem. Og han var den hurtigste. Ved DM i Vordingborg, der vandt han sølvmedalje efter Michael Mørkøv. I dag blev han den 21. vinder af Grand Prix Herning.